Hvis man skal søge i en tekst, så har du, ligegyldigt om du er her på en hjemmeside, eller om du er inde i et PDF-dokument eller et Word-dokument, så er der en genvej, der hedder Ctrl-F, Ctrl-F, hvis du har en kontrolknap på din computer. Så hvis jeg går for eksempel ind i grundloven hernede, og så holder jeg Ctrl-knappen nede og trykker på F, så kommer der sådan et lille vindue her, du kan søge i, og det kan du altså i de fleste programmer. Det er en søgefunktion, Ctrl-F, altså for find eller find. Så kan jeg skrive menneskerettigheder for eksempel. Læg mærke til, at den siger blim, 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 og det er fordi, det ikke er der. Selv ordet menneske er der ikke. Ordet menneske er ikke engang med i vores grundlov. Så Danmarks Riges Grundlov, der står der ikke noget om mennesker. Så er der noget om kirke. Det står der 5 gange. Og hvis I er på Google Chrome, vil I ovenkøbet kunne se, der er sådan en lille gul streg herovre i siden, hver gang det er. Og du kan også hoppe imellem de steder, der står kirke. Det står for eksempel dernede, så bliver det malet gult. Og det er altså kun, når du er på Google Chrome. I andre programmer kan det have andre farver, eller slet ikke have en farve. Men det der med at kunne hoppe frem og tilbage imellem, hvor det står, det kan også være konge. Konge. Konge står der 47 gange. Menneske står der ikke en eneste gang. Konge står der 47 gange. Så menneskerettighederne står ikke nævnt i den danske grundlov. Men det er den måde, du kan søge i et langt dokument på. Hvis der er tekst, så kan man Ctrl-F, så kan du søge på den måde, hvis du søger efter noget bestemt. Og husk, søg langsomt. Lad være med at skrive for lange ord. Søg langsomt og se, hvad den foreslår. Så kan det være, at dit søgeresultat lige skal laves lidt om.